Søn Gud,
Serbul, Fürdiges Gott, es soll wissen, so am Verlangen, will wimmel es Gott, zum Forstminister, O for a Frelses Gül, steh nie fra Himmelen, O Blukul, will Helionen, Hey, Jomfru Maria, O Blumeneske. Som også blev korsfæstet for os, on Pontius Pilatus, blev pint og begravet, og opstod på tredje dagen, ifølge skrifterne, og opfor til himmelen, sidder ved faderens højre hånd, og skal komme igen i herlighed, for at dømme af levende og de døde, og på hans rige skal der ikke være som udgår fra Faderen og Sønnen, og som tillige med Faderen og Sønnen tilbedes og forherliges, som har talt ved profeterne, og på en hellig katolsk og apostolisk kirke, jeg bekender indo til syndernes forladelse, og jeg venter de dødes opstandelse, og livet i den tilkommende Hellige Herren, hersker